Hov, stop skibet! Stop skibet! Stop tyven! Har du toilet, jeg kan låne? Desværre, vi har ikke toilet her, men vi har snaps og haps. En lille snapsesymfoni, som vi har lavet her. Så lækkert. Du ligner en, der godt kunne spise en husting op. Hvad er det? Wow, det er lækkert. Seriøst, Lykke, vi skal simpelthen til at videre nu. Det er så godt, det her.